Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag der spiller vi noget mere i Adventure of 1.8. På vores nye platform. Hvor er det sygt ud på smidt hoved. Hallo? Ej, fuck. Der var faktisk ikke nogen grund til, at du havde lavet det der med, at man kunne tage den ned igen, for jeg falder altid. Ja, det er jo ikke noget. Hey, du skal ikke tage min, mand. Ej, sorry. Det går godt op igen. Det var godt, vi fik startet episoden, fordi så kan vi lige gå og sove, måske. Ja. Der kommer jo en dværg. Kommer der en dværg? Shit, man, den dværg, den løber hurtigt, man. Åh. Let's go. Der står en heks der. Er hun pæn? Mm. Pæn grim. Åh, der var sådan en jokes. Jeg ved faktisk ikke, har vi fået snakket om, Microsoft, de har købt Minecraft. Ja, det tror jeg, vi gør første episode, gør vi? Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi det var den der, hvor vi failede så fucking mange gange. Ja, det tror jeg nemlig. Men det har de ikke. så lad os tage den nu. Ja, okay. Okay, så tager vi en som sådan en interview. Nej. Okay. Steffen Jensen rammer alle, eller nej. Hvad? Hvad synes du om, at hvad hedder det? Microsoft, de har købt Minecraft. Ja, altså jeg har jo hørt, at Minecraft har købt Microsoft. Nej. Det er vist omvendt, men ja. At Microsoft har købt Minecraft, og jeg synes egentlig, det er fint nok. Sådan, altså, så længe de ikke ødelægger spillet, sådan. Ja. Og det tror jeg ikke, de gør, når ham der Jeff, han stadig er der. Nej, lige præcis. Så det er så længe det, de ikke fucker det op, så tror jeg sgu, det er fint. Ja. Det er også det, man godt forestille sig, at når der ligesom kommer nye ejer, at de kommer til at ødelægge noget af det. Ja. Men man bare håber, de ikke gør. Men jeg tror faktisk, at det kommer til at blive fint nok, når nu ham der, han stadig arbejder der. Mm. Men en ting, de godt kunne finde på, det var det der med sådan noget betalings. På en eller anden måde, en eller anden betalingsting, man skulle hver måned med det kunne de godt finde på, tror jeg. Ja, det gør man. Det gør man. Men jeg ved heller ikke, om de vil være så onde mod mig. Nej. Mod mig. Fordi jeg er den eneste dansker, der spiller Minecraft, faktisk. Ja. Det er bevist. De har lavet en tilfredshedsundersøgelse om det. Og der er jo med et kæmpe stort dansk flag på hele mit skin. Du er den eneste dansker. Nej, det er Daneborg. Daneborg, det er fra Sverige. Nå, okay. Det håber jeg ikke, der er en anden dansk, som er meget stolt af Daneborg, der hører, at jeg har sagt. At jeg har sagt det. Du har sagt det, jeg har lavet et par børn, jeg er øl. Ja, det smager godt. Hvad? Så ældig. Hvad? Der er en anden, der har fået nogle børn, og så er nogle øl, så er det bare godt. Ja. Yeah. Det er heldigt. Så vil jeg have Birchwood døre til vores hus. Har vi et hus? Et platform. Jeg vil løbe til et hus nu. Ja, hvad fanden er det for noget, det her? Det er Birchwood døre. Jeg kan jo ikke kigge igennem. Hallo, er du hjemme? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. It's the fucking pizza man! Delivery guy thing. Ja, nej, det her det kan jeg altså ikke, Magnus, for jeg kan jo slet ikke komme op her. Fucking fire døre at vælge imellem. Ja, men det er fordi, at jeg synes hjørnet her, det kom lidt for tæt på det her over. Det er derfor, at jeg lige cuttede lidt af huset. Jeg lukker bare øjnene, så ja, det blev der. Så må jeg lukke alle dørene igen. Sådan her. Det var ikke sin tid. Men indtil da, så tror jeg bare ikke ud igennem væggen. Så er jo den. Skal du mig at lave væg på? Er det i orden, hvis jeg tager sådan halvdelen af vores bogen og laver til bogen min? Ja, gør du. Men det er faktisk en dårlig bogen min, man laver det her, fordi der er stadig en knogle i. Ja. Nede på billedet.
Ja. Lige på build. Build. Make all this happen. Make. Så er der wheat. Wheat. Kæft, de står bare og kigger ind i naboen. Som så er køerne. Ja, det kunne jeg forestille mig. Står bare, åh! Fix. Åh ja. Hvad? Fix. Fix hvad? Ja. De køerne godt lide det. Hvorfor har vi så mange under? Unger? Under? Mange køer har vi nu. Vi har mange køer. Do we get money, gay? Okay? Case. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody. Vi har 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 8 køer. 5 af dem. Nice. It's pretty nice. Det er sgu da rimelig sweet, hva? Sweet, det er ikke noget. Drop the bass. Ja, yeah. Det som vi ser her, det er en som er dansker. Vi har nu fulgt ham igennem en længere periode og kan se at han er altså, han har ikke taget danskertesten. Danskertesten, den er faktisk fucking svær. Har du brugt den? Ja, jeg fandt en hjemmeside hvor man kunne tage den, den er fucking svær. Okay. Det er sådan noget, det er sådan noget med det er sådan om man skal have forsikring, om man skal have fagforening og sådan noget. Hvor fanden skal jeg vide det fra? Jeg har fucking 7 år. 7 år? Er du kun 7? Jeg snakker i hvert fald som en, der er 7. Er du sjæng? Er du kun 7 år? Med det telefonen. Hvad siger du? Er du sjæng, Eton? Gangman. Ja, og hvis I ikke kunne forstå, hvad Magnus han sagde der, så kunne jeg egentlig heller ikke. Nå. What is this? What is this? Ja. Strip club, Waterloo, gør mine træ. Do what it do. Hvis I ikke lige forstod, hvad Rasmus han sagde der, så... Var det noget med strip club? Ja. Så det var nok meget godt. For en gang skyld var det nok meget fornuftigt, han sagde. Nå ja, det, vi ved alt. Hvad fanden? Det er sgu da smart det her. 4 oven, hvor de 6 andre. Nej, de er 4 andre. De ligger nok i en chest eller sådan noget. Skal jeg spune noget glas? Der var faktisk kun 5. Hvad fanden er den sidste? Der var måske ikke flere. Nå! Du fik lige en oven, du. Prøv at se, min fucking køkken. Hvor er håndvasken? Det ser faktisk ikke helt dumt ud, det er godt. Jeg fjerner lige igen så. Det er så slet, Rasmus. Hund! Det er ikke min hund. Hvor fanden er min hund? Jeg står derovre ved elevatoren. Hold da kæft, mand. Du må altså ikke prøve den nu. Kom her, hund. Du skal ind i det nye hus. Kom så. Jeg er allerede flyttet ind. Bare kom ind. Jeg har alle min egen del med herind. Kom så, hund. Op på ovnen. Og boom. Hold op med at gø. Jeg kø. Den troede ind i ovnen. Nej, mine skal ikke ind i huset nu. Nej. Skal jeg slå ihjel? Nej, det. Jeg synes faktisk du skal fjerne det glas af. Jeg kunne godt bruge en pool. Det kunne vi godt ordne. Sådan. Er det bare lidt waste glas? Bare lige skyde mig ned. Nej, for du kommer ikke op igen, så skal du til at smadre noget mere, eller placere. Der ligger noget dernede. Der ligger blæk dernede. Hvorfor kan jeg ikke komme ind her? Hvorfor kan jeg ikke komme ind her? Nå! Jeg fattede hat af, hvorfor jeg ikke lige kunne komme ind her. Nå, du har ikke trykket W. Fair nok. Nå, var det derfor? Nej. Men ja, som I kan se her, så har vi fået bygget en hund her. Den er bygget af porcelæn. Skal jeg bare bygge den der vej igennem her? Hvad? Jeg prøver lige noget.
Ja, men det kunne være meget nice, hvis der sådan en, der gik skråt igennem, ligesom vores Ja, sådan her, ikke? Jo. Tror jeg fornuftigt sådan her. Der er et eller andet galt her, ikke? Jo, den skal lige ind. Nej. Nej, det er 3, 3. 3. Ja, det er sgu ind. Jeg lavede den altså lige 4, sådan er lidt større. Hvad var I lavede den 4? Når den her vej, eller så tror jeg sgu, vi kommer til at gå ind i soveværelsen. Jamen, soveværelsen, det skal vel også rykkes ind i huset, skal det ikke? Nej. Skal det ikke? Nej, det skal... Skal vi fucking ligge derude om vinteren? Ja. Det kan jeg bare ikke. Men det er meningen, det skal være sådan nærmest sommersted derude. Hvad gør vi som vinter? Det er snart vinter, Magnus. Nej, det bliver ikke vinter. Det er sgu da meget godt. Så skal vi bare lige have lavet det måske en tand højere eller sådan et eller andet, og så have lavet noget udsmykning herinde. Ja, det, må du, det kan du godt gøre, ja. Ja, det kan du godt gøre. Hvis du synes det. Altså, jeg kan godt lige gøre det her, hvor den lige bliver en tand højere, men... Hvis du synes. Åh, og nu skal vi så snart sove i vores vinterseng, Rasmus. Jeg kan ikke holde ud, der er fucking koldt! Ej, det er fint, du. Det er fint, du. Jeg tager bare en varm dyne med, det er ligegyldigt. Er det meget? Åh, oh, det er sgu en hård. Der skal sgu ikke sidde en ovn herinde. Jeg har lært det. Nå, jeg retter lige en anden dag. Hvorfor er det, der skal være en blomst foran din ting? Sorry. Rasmus? Ja. Kan du gætte, hvad jeg har glemt? Timeren? Mhm. Nå, så det har du ikke? Nej. Åh, der. Hvad laver du? Men jeg vil bare lige prøve noget. Jeg skal nok lige rette. Hvordan fanden kommer man ind i det hus her? Det er meningen, at når vi så får lavet årene færdige, så går man ind herover. Så det er indgangen. Man kan også bare hoppe ud her. Nå, der var en indgang lige der! LOL. Nå, men jeg tænker sådan, hvis vi sætter birk her, så laver jeg et eller andet nedenunder. Hvis man ikke sidder i toppen. Man kunne måske lave sådan noget slidende hud. Jamen jeg tænkte lidt på sådan noget, der er ligesom huset lidt. Du ved sådan, så bliver det stone brick. Ovenover og nedenunder. Ja, men hvis jeg lige må prøve at vise dig noget. Nej. Nå. Gør det lige. Jeg kan allerede mærke nu, at det bliver godt. For eksempel hvis vi kan gøre sådan, at vi så placerer en wood der, og så måske med to mellemrum, sådan en wood her. Måske der går hele vejen op igennem her. Nå, så der sådan bliver en pæl her. Ja, og så stone brick her nedenunder. Ja, det synes jeg. Det kan du lige gøre. Nej, det er for sjov. Men gør det lige. Så det bliver sådan der måske. Jeg har ikke lige noget af det, der skal stå der. Det havde du. Jamen, det tror jeg sgu. Det ser sgu fedt ud. Og så bare det der som loft, og som måske også som gulv, eller hvad? Ja. Så skal jeg lige hente noget. Din hund, den er altså lidt smeltet. Hvad er den? Smeltet. Ja. Jeg tror, jeg prøver lige en ting. Må jeg godt tage noget af det varme sten, der lå herinde? Ja. Så måske gør det sådan her. Ja. Right. Skal vi så fjerne dem her? De to her, eller er det en af... Nej, jeg tænkte bare, at det kunne være, at det var noget, du havde. Nej. Jeg prøver lige at se, om det bliver rigtigt herhen i enden. Det gør det, ikke gør det. Jo. Det tror jeg sgu, det gør, faktisk. Og så lige... Ja. Så hvis du bare lige laver den lidt ud, sådan. Det er jo ikke så langt igen, er det? Nej. Det er det forkerte, ikke? Nej. Det er rigtigt. Ja, det er det. Fanden var jeg i gang med. Nej.
det kunne egentlig måske være meget nice med leaves i loftet. Tror jeg. Hvad er det? Lige det blad. Nå. Det gør du bare. Der er noget mere stone brick. Ja. Åh. Oh. Okay, nu har jeg en god idé. Vi laver leaves i loftet, sådan at vi lige graver en tand længere op, så leaves i loftet. Og så ellers, så laver vi græs som gulv. Som gulv? Ja. Okay. Så er det kun til spillet. Så fjerner jeg lige gulvet. Ja. Ikke mig, bare gulvet. Gulvet, det er bare dig. Ja, okay. Sorry. Hvis det giver mening. Nej, det gør det ikke. Det er bare i orden. Er det i orden for dig? Ja. Find lige nogle leaves til loftet. Det ville faktisk være en god idé, hvis vi havde noget jord for eksempel nu. Ja, der er 51 her. Nå, det er nok, tror jeg. Tror jeg. Magnus! Kæstedræb! Eller lad være! Et ræb? Ja. Så jeg kan komme over. Ah. Så. Altså, hele loftet, det skal laves af det der leaf, så, ikke? Jo, det tror jeg. Så lige fjerne det sand her, sådan lidt af det i hvert fald. Også det her? Nej. Så bare lige sådan, så der er en lille græs ting ind her. Der er stadig være strand. Strand. Skal vi ikke lave åbningen lidt større herovre, så der kommer mere vand ind til mig? Ind til min spag. Jeg tror lige, at vi laver det her loftet færdigt, og så tror jeg faktisk, vi stopper, fordi jeg ved ikke lige helt, hvor meget vi har optaget. Det kan jeg godt fortælle dig. Kan du det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har optaget 37 GB. Okay. Men det fortæller ikke noget om tid, gør det? Nej, ikke andet. De andre episoder, de sikkert har været 50, men... Nå, okay. Så venter vi lidt. Så holder jeg øje med gigabyte'en her. De vælter bare ind. Eller, det vil sige, at den er kun oppe på 38 nu, men... Kæft, det ser faktisk fedt ud. Tænk, at det har været med til at konstruere. Og så når der så kommer græs på hernede, så kommer man til at se lidt mere... Nej, det er bedst ud, når der bare er jord. Ja, okay. Og så prøv at forestille dig, når de har kører her, ikke? Og de går helt amok. Når det weedet herovre, det vil være groet op, så går de helmer. Ja. Det kan de slet ikke tage sådan noget. Og det kan de bare ikke. De bliver gale. Nå. Jeg er stadig sulten. hvad fanden der var der? Hallo, kører. Nu ved I godt, hvad I skal. XP! Kæft, Anders. Der er mange køer nu. Vi skal have den fyldt helt op, før vi dræber dem. Ja. Eller? Skal jeg ikke dræbe dem alle sammen? Det går ikke. Der skal minimum være 18 køer tilbage, når vi har dræbt. Hvorfor? 18 er et godt tal. Nå, okay. Det er også et godt år, fordi så må man køre bil, når man altså har bestået køreprøven. Lige, det var køreprøven først. Så er det fandme ikke sætter en bedre op. Nej, det kan jeg godt lade. Det kan jeg godt forstå. Der er nok mange af os, der helst ikke vil se mig
spadret, men hvis jeg kører ligesom i GTA i hvert fald. Der kan jeg bare sige dårligt. Dårligt. Det som vi ser her, det er et pragtigt eksemplar på et grimt hus, jeg lavede af en dansker. Som så faktisk er et pænt hus, men glemte. Man glemte. Jeg synes bare, det er synd, du har lukket din hund ude. Det er bare ikke synd, at jeg steger min hund i ovnen. Nej, det er det nok. Øj! Hvad så? Jeg går på, at jeg kan lave lidt jump. Nej. Nå, skal jeg vise dig, hvordan du kan hoppe her? Skal jeg vise dig, hvordan det her stunt her, det virker? Ja. Eller stunt til parkour her. Men hopper sådan her. Oh, wow, wow, og så kommer de her. Oh, wow, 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 wow. Wow. Det er sgu da meget nice. Men man kan ikke... Jo, hold da kæft, der er blevet nødt om. Nu kan man hoppe heran. Ah! Det er blevet fikset. Deadly silent. Din hund, I redder lidt. Det er sgu da ikke sådan. Den kan godt lide det. Den kan ikke lide det, du har bygget, fordi at den ikke må mere derinde. Hallo, du kan jo bare komme ind, hund, for helvede. Det kan godt ske, at du er blevet sat ned, mand. Ej. Det er ikke meningen. Det er ikke meningen. Det er smart, det her. Så går man herind, og så kan man ned noget bøf her, mens man står i det hjørne her. Og så kan man gå videre. Pisse smart. Og det kan man bare. Kæft kørende, mand. Kæft de grimme, mand. Hold op med at mue af mig. De får en grimme, mand. Det giver ikke. Ikke jeg. Save the world. We are the champions, my friend. We saved the world. Nå, så skal vi sige farvel nu. Nu begynder det også at blive nat. Men jeg synes stadig, det giver ikke sådan nogen mening med de døre der. Man kan stadig hoppe ind her med det. Nå. Baf. Hvordan kommer man ind? Nå. Du går ind, eller hvad tager man? Jeg kan se mit hus herfra. Jeg kommer lige op igen. Jeg kan se mit hus herfra. Nice. Magnus, så blev det endelig tid. Eller jeg ved ikke om man kan sige det endelig tid til at slutte, men det blev tid. Ja. Yeah. Har jeg ikke et andet sted, hvor jeg ikke har noget der. Det blev tid. Det blev nat. Det er skvat. Jeg tror, til næste episode, der vil jeg lige få lavet taget færdigt. Hvad for så, det skal, hvor er taget hen? På huset. Ah. Så I ikke behøver så at kigge på det, det er måske lidt kedeligt. Ja, men ellers mange tak, fordi I så med. Vi ses i en kommende video. Hej hej. Jeg hopper i luften lige nu. Ja. Hej hej. Mor, jeg kan se mit hus herfra.